Hej alle sammen, det er Brisse, og velkommen til. Jeg er blevet inviteret af Carlsberg Sport til at komme ind på Odense Stadion og lave en rapportage omkring Ekstra Bladet skolefodbold. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Der er fire hold, der er med. Der er to fra Jylland og to fra Sjælland. Og den ene skole, det er rent faktisk den samme skole. Så det ene hold, eller den ene skole, har rent faktisk et pigehold og et drengehold med i hele vejen til finalen. Finalen skal spilles i dag, så det bliver spændende at se, om det bliver Jylland eller Sjællanderne, der løber med sejren. Men jeg vil tage lidt rundt med i løbet af dagen. I ser tilskuerne, I ser mig gå rundt og måske lave lidt interview og en masse lækkert, så følg med og se hvad der sker. Det bliver spændende, det bliver sjovt, det bliver fedt. Kom ind i omklædningsrummet. Marie Kruse skolen. Det her Marie Kruse skolen, de skal klæde om inden kamp, så det bliver spændende. Pierre Emil Højbjerg. Egentlig er så glad for Pierre Emil. Det er jeg i hvert fald. Så kom ind i et andet omklædningsrum. Trøjerne er lined op. Pierre Emil er stadig her. Han er over det hele. Der er navn på trøjerne. De ser flot ud. Og det er simpelthen her Stjernevejsskolens piger, de skal spille. Eller klæde om hedder det. Masser af bolde. Masser af bolde. Kan vi lige få et trick? Jorden rundt. Så ja, lige om lidt så kommer spillerne i spillerbusserne. Så nu skal vi ud og sige hej til dem. Skal I have nogle turnetter? Ja, kan vi godt tage. Kan vi ikke godt tage en. Jeg ved ikke om lige om lidt, men hvis der er tid på et tidspunkt, så vil vi godt tage en. I skal først spille senere, ikke? Nå, vi spiller klokken 3. Er I klar? Ja, vi er der. Hvor er det, I kommer fra? Fra den skole. Og så tøser, er I klar? Er I klar til det? Vinder I? Ja. Hvor er det, I kommer fra? Hvidovre. Er det godt? God kamp. Jo, tak. Sol skinner. Prøv at se, hvor flot det er. Banen står knivskarp. Ej, hvor er det flot. Fra den ene kamera man til den anden. Hvordan går det? Ja, det går rigtig godt. Det går fint. Lyder solen. Ja. Ej, jeg tror, det er nu, man skal have. Hvis man skal have nogle rigtig flotte billeder af stadion, så er det nu, hvor solen er fremme. Ja. Hvad siger du, hvad siger du til banen, Elias? Ja, den er rigtig lækker. Meget lige. Så er vi kommet en tur ind på Odense Stadion. Ind og mærke banen, som der skal spilles skolefodboldfinaler på lige om lidt. Det står altså knivskarpt. Der går ikke lang tid, før spillerne de skal ind og spille. Ej, prøv lige at se det. Tribunen. Ja, det bliver altså en kæmpe oplevelse for dem, der skal ind og spille. For mange af de spillere, der skal ind og spille i dag, der er det nok den største fodboldoplevelse, de kommer til at få. Nogle af dem kommer måske videre senere hen og kommer til at spille professionelt, men der er også mange af dem, der måske bare spiller på hyggeplan. Så det er altså en kæmpe oplevelse at få lov til at spille på sådan en stor stadion her. Det er der altså ikke mange, der får lov til. Er det trænerne? Ja, det er trænerne. Det er det. Hvad har I af forventninger til kamp i dag? Jeg har i hvert fald forventning om, at Krølle han scorer minimum 3 mål. Jeg har forventning om, at Lasse Røde venstre kant han scorer minimum 1 mål. Så I vinder 4-0? Ja, vi vinder 4-0. Ja, det gør vi. Okay. Vi holder clean sheet. Ja, det er godt. Det er stærkt. God kamp, drenge. Jo, tak. Jamen, det er bare... Vi er stjernespillere i interviewet. Fordi jeg er hele holdet supporter. Den bedste supporter, man kan finde. Sådan. Så vi drengene fra Hedensted, de vil lige give os en lille forsmag på deres kamprop. Så inden de skal til at spille, så kommer der lige kamprop. Hvad skal de have? Fri! Hvad skal de have? Fri! Hvad kan man for? Sejr! Så der kommer tilskuer. Stadion er ved at blive fyldt op. Det er lækkert. Det bliver en fest. Så er vi få sekunder fra, at spillerne skal på banen. Første kamp, det er mellem pigerne. De kommer på banen lige om lidt. Hvad er jeg som følger? Vi starter med Stjernevejsskolen, der stiller op med følgende spiller. Med nummer 8. Hvem hæpper I på? Stjernevejsskolen. Er det jyderne? Ja. Og hvad står der lige nu? 2-0 til os. Så vi vinder? Ja. Stærkt. Shit.
Så kører vi på de sidste 7 minutter af kampen. Yderne fører 2-0. 2-0 til... Er det fra Hedensted? Stjernevejsskole fra Hedensted. Er det dem, vi hæpper på? Nej, jeg må hellere være neutral. Nu er jeg jøde selv. Men bor i København. Så det er sådan lidt, det er lidt svært, ikke? København er med jøderne. Jeg er neutral, men det ser ud til at vide det. Kan I synge med? Ja, synge. Det er jo til jyderne, de løber med sejren. Der er i hvert fald sejrssang. Så er vi på vej ind i spillernes lounge, hvor vi skal til at lave nogle tunneler, så spillere, herrer, vær klar, for nu kommer tunnelkongen ind og spiller med jer. Ej, det er for magne. Ja. Hey. Oi. Ja. Oi. Så er der okay. Jamilian koncert inde på stadion, Eby Park, som det hedder. Kommer der sang lige om lidt, nu skal I bare høre med. Jamilian er en helt ny hit, Rockfløj. Imens Jamilian han kører koncert, så kører vi forbudsfløj. Hvad er det, så er Jamilian færdig, og vi er færdige med lavet tricks. Nu skal vi til herrekampen. Drengen kommer ind. Over med Kruse skole. Tag godt imod de to hold. Og dagens dom Lykke Jensen. Ved nummer 13. Så der er pause i herrenes kamp, og det betyder, at der kommer en konkurrence ind på banen. Der er udvalgt 5 personer, som skal ind og lave noget straffespark, så det skal vi hen og kigge lidt nærmere på nu. Det bliver spændende. Der står 0-0 i kampen. Der er brændt et straffespark, så alt kan lade sig gøre. Kom så, Mathias! Stensikker scoring af Mathias. Lad os få den næste på banen. Så Markus! Ej, hvor er det flot! Kan vi få en julescene? Kan du Ronaldo sige ved det? Ja, det kan du kan. Ja, der kan det! Jeg sparker venstre side, dreng. Venstre side. Der er ikke noget valg, men skal. Ja. Følig. Sikker. Hvem skal du have med i biffen? Jamen, jeg skal have... mig. Brian Mikkel med i biffen.
skal have Brise med. Det er Brise, der skal med. Brise, der skal med. Arh, men altså, det lukker. Godt kæmpet. Du kunne godt bruge lidt ekstra træning derinde. Ja. Men du gjorde det okay. Du stod meget stille, men du gjorde det okay. Anføren. Anføren kan altid noget. Så får vi nogle flere tricks her i pausen. Jyderne, de er friske. Der står 0-0, men derfor er de stadig fyldt med overskud. Så er anden halvleg klar til at gå i gang. Drengene er kommet på banen. De er færdige med at lave tricks. Sidste chance. Sidste chance. Nej! Drenge, vi går i straffespark. Hvad siger I til det? Uheldigvis er uheldigvis, at vi brænder straffespark i den ordinære kamp. Men jeg tror, vi vinder. I kan afgøre nu. Kassen, han kan... Tror I på det? Ja, jeg tror på det. Det, der er sket, det er, at drengenes kamp er simpelthen 0-0, så vi simpelthen går i straffespark. Så det bliver spændende nu. En sindssyg afgørelse på den her, eller på dette års skolefodbold. Så vi skal i gang med det første spark nu. Det er jyderne, der sparker først. Der blev brændt i straffe. 1-0 til jyderne mod holdet fra Sjælland. Nej. De sorte brænder igen. Holdet fra Sjælland brænder igen. Der står 1-0 til yderne endnu. Det er spændende, det er. Målmanden har simpelthen reddet alle straffespark for jyderne. Det er en magtpræstation af den jyske målmand, men nu kan det afgørende spark komme. Jyderne skal score nu. Scorer de nu, så vinder de kampen, og så er de dette års skolefodboldmester. Så det er jo helt sygt det her. Kampen lever videre endnu. Sort har stadig en mulighed for at vinde. Kom så Sjælland, lad os se om vi kan hold den her kamp i gang. Lad os få et mål. Ja, der får vi et mål. Det er den afgørende. Hvad skal jeg have med? Vi har en afgørelse. Vinderne blev endnu en gang holdet for Jylland. Kan få en reaktion, Det er knast! Sådan, mand! Det blev simpelthen jyderne, der løb med en dobbelt sejr. Den samme skole havde to hold med i finalen, og de løb simpelthen begge to med sejren. Og herovre, der jubler de simpelthen sammen. Det er tilskuerpladserne over på banen. Hvor glad er du? Jeg er rigtig glad. 10 ud af 10, jeg kan ikke beskrive det. I skala fra 1-10, hvor stor en oplevelse er det her? 11, kan du sige det? Ja. Har du prøvet noget lignende? Nej, jeg har aldrig prøvet lignende. Det er helt vanvittigt. Tror jeg da, jeg kommer til. Når det største fodbold, ikke for sin form, det her. Det helt vildt. Og så med sådan en straffespark. Så mange brændte chancer. Jo, det var vores målmærke var fantastisk. Ja. Det var helt vanvittigt. Alle bolden var reddet. Sådan. Tillykke med det. Så tusind tak. Jubelscene. Kan vi få en jubelscene? Skal vi have en jubelscene? Ja. Det er stærkt. Det er jorden. Keeperen løber med kampen, spiller trofæet fuldt fortjent. Med 4 straffesparksredninger, så kan det ikke blive andre. Skal vi have vinderne op på podiet? Jyderne, træk endnu en gang det længste strå. Lad os få dem op. Ja!
Niels Christian. Hans Christian, tillykke med kampen, spiller. Jo, tak. Hvad synes du selv om kampen i dag? Jeg synes det er vigtigt. Vi spiller rigtig godt. Det går rigtig godt for os. Og du redder simpelthen 4 straffespark, hva' ret? Ja. En kamp og 3 straffesparkskonkurrencer. Ja, det er helt utroligt. Ja, du er helt enig med, at du skal have kampspiller så? Ja, jeg synes også. Jeg siger. Ja. Alle jer snakker med, de er helt enige om, at du skal have den, så det er fuldt fortjent. Ja. Så stort tillykke med sejren og titlen og det hele, og selvfølgelig også titlen som kampspiller. Det er fuldt fortjent. Jo, tak. Du får en high five. Lad os have. Så er det hele afgjort. Det blev dobbelt jysk sejr. Den samme skole vandt simpelthen både ved kvinderne og ved drengene. Tusind tak til Carlsberg Sport for at have inviteret mig herhen på Odense Stadion og kunne lave den her reportage omkring Ekstrabladet skolefodbold. Det var en fed dag. Der var ikke så mange mål i finalen. I straffespark der blev det hele afgjort, så det var selvfølgelig fedt at se, og det var nervepirrende til sidst. Men en helt fantastisk dag og et helt fantastisk arrangement, DBU og Carlsberg Sport og de andre sponsorer har stablet på benene. Så tusind tak fordi I så med. Og jeg håber selvfølgelig, I ser med i næste video. Tak for det.